Nej, jeg er ikke sikker på, fordi jeg går på Thailand. Du gik på Thailand? Gik på Thailand. Hvor meget? Det er sådan en sødt kort, kan jeg se. Ja, kun kort. Tillykke. Åh, Der var penge i. Der var penge til Alex. Mor havde ret. Ja. Værsgo, Alex. Nej, Alex. Hvor er hans lomme hen? Der. Top. Top. Minut. Det tager vi nu, ikke? Med bare, der kan også. Han skal have sine penge, ligesom Miki, han har sine penge. Miki, han har sin tegnebog, tegnebog med penge. Ja. Og så skulle han købe en is en gang, sammen med os. Vi skulle købe en is, så tager han sin egen penge, og han gerne betale til. Tager du? Tager det. Så tog han mit år. Så har han 800 kroner. Tak, Karen, for gaven til Alex. Nå. Du siger, hils Karen, hvis jeg nu siger. Tusind tak, Karen og Simar. Det går til Alex's opsparing. Se, putter ned i hans lomme. Værsgo, Alex. Der er ved om dig, jeg er en rig dreng, eller hvad? Se hans læbe, min hjertelæb. Min hjertelæb? Nå! Det er bunden. Nå! Bare, kom og bor mod mig. Bræk. Ja, bræk. Se et hjertelæb. Så er det jo bare bræk. Hjertelæb, er det det, der hedder? Kære Rani og Claus, I ønskes tillykke med jeres søn. Alt godt fremover ønskes Karen og Simmer. Tak.